Velkommen og velmødt til dette program. Minden den store tv-legende og mediefilantrop Ejner Frederiksen. En mand, for hvem mange har sammenlignet med de største legender indenfor det audiovisuelle område. Lige siden sin start har Frederiksen forstået at viderebringe et budskab i svøm af indsigt, lune og charme. Vi skal den følgende stund få indblik i det livsværk, den mand stod for. TV-personligheden. Ejner. Altid Frederiksen. XTV præsenterer med stolthed Urevyen. Tiderne er der kommet, hvor Danmark igen kan tage imod fremmede nationer på sin fodboldnational arena, Idrætsparken. Efter store ombygninger står hjemmebanen er der klar med plads til 45.000 siddende roligans. Og endnu en gang skal vi glædes over brødrene Michael og Brian Olsens fænomenale boldlag. Der er ingen tvivl om, at denne ombygning vil komme Danmark til gode i de vigtige hjemmekampe op til VM 94 i USA, hvor sporten jo er totalt ukendt. Lægger man vejen forbi Nørre Allé 20 ved Panum-instituttet, kan man beskue en af de nyeste fritidsbeskæftigelser, den københavnske ungdom har valgt at tage del i. Rullebrættet. Denne firehjulede konstruktion med trædebræt på toppen transporterer sine brugere ud fra principperne om balance og koncentration. Op, ned, frem og tilbage. Nej, hvad det går. Der er ingen grænser for, hvordan rullebrættet kan betjenes. Men hvad med sikkerheden? Egon Olsen, 9 år, fortæller, at arm, hjem og benbeskyttelse er en vital del af udøvelsen af rullebræt. Beskyttelse er der også et gennemgående tema i den danske ungdomskultur, siger Egon Olsen. Han roser også Sundhedsstyrelsens arbejde med information omkring AIDS og bedyrer også, at han skal praktisere sikker sex, når han som 21-årig skal have sit livs første samleje med sin til den tid værende kone. Rullebræt og sikker sex er grundstene i den danske ungdomskultur. Ja, det er fantastisk at se og høre de tanker og bevægelser ligger til baggrund for de indslag. De er i sandhed opstået af den karismatiske holdning, som altid stod for Ejner, altid Frederiksen. Og i 1942 besøgte han det tidligere Asabien, og det var her, at han indså vigtigheden af information til masserne. Med mig her i studiet har jeg hans aftager, Leif Lund. Du lærte ham jo tidligere. Det er svært for os, det her. Han døde i går. I et biluheld. Det er svært for os. Nå, vi må køre videre. Vi må tage en til Urevy. Et gadebillede i København. Alle har travlt. Alle skal de nå noget. Klokken er slået, tiden er gået. For i disse for vort land så svære stunder, er der ikke tid til at stanse og tage sig et hvil. Det danske folk må ruste sig til den nye orden. Nu, efter folkeafstemningen, kan vi vente rationeringsmærker, folkekøer, sult og meget, meget mere. Der er ikke tid til pjank. Lediggang er roden til alt ondt, og hårdt arbejde er den eneste vej væk fra depressionen. Arbejdsleje vil være nødvendig til de unge ledige, så vi ikke har dem som økonomisk byrde. Den politiske skoling vil også være nødvendig for selv samme unge. Mange af dem har rebelske idéer, der kunne være til skade for den harmoniske udvikling i fædrelandet. De venstreorienterede terrorister må og skal pacificeres. Thank you.
København er, som vi alle ved, blevet valgt til Kulturby 1996, og det kan ses. Der er bygget som aldrig før, og alle entreprenører er enige. Det er nødvendigt at udvide byggeriet. Vi skal jo flere kontorer og parkeringspladser med den store ekspansion. Kontorpaladser er fremtiden i København. Der er ikke plads til socialt boligbyggeri. Med det europæiske tog må vi tilsidesætte banale behov, såsom velfærdsstat, sygesikring og social bistand. Nu er tiden moden for produktion, effektivitet og ydeevne. Tiden med forflyvsk afdankethed er forbi. Nu gælder det den danske indsats i det Europa, hvor vores indsats er så afgørende, hvis stormagten EF skal kunne profilere sig som den absolut afgørende verdensmagt. Danmark må indføre nye og strammere regler for, hvad der kan accepteres for god europæisk fornuft. Ejner Alsid Frederiksen gjorde det til en fast regel gennem hele sit liv at hjælpe der, hvor nød var størst. Og en række mennesker må takke ham for deres, eller for hans engagement og indlevelse i netop deres problemer. Som en kølslået lystfisker sagde ved 67 årlige laksefangster ved Salt Lake City, Ejner er altid på pletten. Altid. Leif Lund, som er aftager efter Alsid Frederiksen, vil nu spille et stykke på violin, som han har komponeret netop til denne lejlighed. Værsgo. Det er svært for mig i forvejen. Vi lytter. TV præsenterer med stolthed Urevyen. Det er jo flot at se Ejner altid Frederiksens indslag. Det har altid glædet mange mennesker. Netop hans livskraft og hans vitalitet var et udtryk for den person, han netop var. Leif Lund. Du har jo et stort kendskab til Ejner. Kan du fortælle lidt om Ejner? Hvem var han? Ejner, han var mand. Han var en mand, som jeg agtede meget højt. Han var en mere end en far for mig. En filantrop, har mange sagt. Ja, en filantrop. Han var en person, der stod højere for mig end... Ja, han var Gud. En Gud for mig. Kan man vel sagtens sige. Han blev født 1912. 1912. I en toværelseslejlighed på Vestamager. Vestamager. Ja. Startede første klasse 1918 for at fortsætte de næste 5 år i folkeskolen. Stak sig af på en Kina-båd til Peking for at blive indrullet i den britiske efterretningstjeneste, som trækker den europæiske sektor i Peking. Ja, det var sådan igennem. Det var hårdt. Lad nu være med at græde. Vi skal igennem det her. Det vi gør nu, hvis jeg kan få kameraet derovre, det vi gør nu, det er ligesom, at vi må komme igennem det her på en eller anden måde. Det var været hårdt. Han døde i går, Ejner, i et biluheld. Og det var jo sjovt nok, at i 1972 skete der det tragiske, at Ejner selv slog en familie ihjel og en lille hund. Ja, nu har jeg vist... Tak, billede. Hvis jeg kan få kameraet zoomet ind på denne lille hund. Det skal nok gå. En lille hund ved navn Fute. Jeg har nogle plader med til dig. Ej, jeg var jo glad for breakdance. Og jeg har 2 her. Hvis der er nogen, der kameraer, der kan se dem. Dem vil jeg have, at du skal have.
som minde om Ejner. Fantastisk. Men det, vi skal tale om, det er jo sådan set Ejners karriere som filmmand. Og vel tilbage i 1928, efter en rejse hjem fra Kina gennem Sibirien, der blev han jo meget fascineret af den russiske revolution. Yeah. Og han var blandt andet kaffedreng på en af Eisensteins film. Han blev inspireret i en sådan grad, at han besluttede sig for selv at blive filmmand. Han blev så kameraassistent i Nordisk Film 1930. Og i 31-35 så steg han i graden og lavede dokumentarfilm om racehygiejne og inviterede til Berlin af en begejstret Göring og var med til forberedelserne af en stor opsætning af partiprofilen. Men i 37 ville han lave en dansk version af Der Evig og Jule. Vi må ikke græde. Jeg siger ikke, der var noget galt. Du må ikke græde. Jamen, jeg har læst det stykke så mange gange. Det er Evig og Jukke, Jute, som han har skrevet. Og det er kunst. Ja, det er hårdt for os, det her. Konsulent for Dansk Filmindustri, 38-45. Tredje afdeling. Blandt andet lavede han en dokumentarfilm om heltene på Østfronten, de danske frivillige i tysk tjeneste og modtager ordner og medalje for sit store arbejde. Og i 45 arresteres han så ved befrielsen med anklager om værnemageri, blandt andet i baggrunden belastende billeder om Ejner i selskab med Kurt Wallheim og Josef Mengele. Billedet stammer fra de glade dage på Balkan. Han frifindes på mange bevisførelse, men lad nu være med at græde. Altså. Vælger efter retssagen at lave film om Røde Kors arbejde ved genhusningen af polske flygtninge, opfordres i sin film om solidaritet og forståelse for menneskelig tragedie. Ejner altid Frederiksen, 47-93, altså de sidste år, udvikler sin film til det, vi kender i dag som altid. Et menneske med hjertet i centrum, en stor humanist og en, der aldrig går i vejen for at hjælpe, hvor han end kommer fra. Mm. Som sagt før, så i 1972 sker der en tragedie. Han kommer til at køre en familie ihjel og en lille hund, Fute, som vi viste før, og anklages for promillekørsel, men på grund af, at Ejner Jørgensen anklager nogle tyske toppolitikere for korruption. Og han dør som et af dage her i 93 i går, blev kørt ned på gaden. På en gravsten skal der stå: Søn af folket, elsket af alle. Og jeg synes, at hvis jeg kan få kameraet til endnu en gang at zoome ind her, så har vi et billede fra den Art Performance Group, som altid Frederiksen var med i 1952. Og det er ham, der står i hjørnet her. De havde et hus på landet. Ja, det har jeg nogle billeder fra. Jamen, så vis dem til. Kan vi få et kamera til, eventuelt hvis du lige kan lave en gennemgang af de billeder, du har taget med? Jeg har taget nogle billeder med. Det er svært at gå igennem, fordi de er minder. Mm. Det forstår jeg godt. Mm. Men det er forskellige rejser, som... Ja, det er forskellige rejser, vi har lavet. Jeg tror, hvis du vender dem lidt nedad, så kommer der ikke genspejling i lyset. Ja. Sådan der. Hvis vi kan få den her. Skal jeg fortælle bare... Ja. Det her... Det er vores tur til Tjekkoslovakiet. Med bus. Det er flot billede. Og det her billede, det er så vores tur hjem. Jeg husker det billede, som var det taget i går. Her. Åh ja. Det er det bringer næsten minder. Det er fra en flyvetur over. Se der. Ej, med bjergene. Mm-hmm. Og her. Det er fra Japan? Det er fra Japan. Der tager vi til Japan for... Det er svært at komme i hunden her. Så tager vi til Japan for at lære nogle forskellige ting. Lære noget om det. Ja, der var noget med, at Ejner Jørgensen i de sidste år blev lidt af et urmenneske. Altså, han dyrkede aikido og taekwondo og... Ja, han havde var i gang på det sidste med 24 forskellige orientalske kampsporter. Mm. Og
Det startede han på herovre. Ja. Det gik hurtigt dengang. Det er Australien? Nej. Nå. Det er fra... det er ikke så gammelt, det er et par år tilbage. Eller tre år tilbage. Ja. Hvor vi var nede ved hans lille hytte. Mm. Det er fra Billedfør, ja. Mm. Det var den, jeg ville inde på. Mm. Det var et smukt sted. Og her. Her, ja, det er et godt billede. Det er et billede fra, hvor det er en koncert, vi var til. Jeg har et bedre af, hvor man ser det. Ser dirigenten forfra. Jeg får... at det er taget... fra Japan? Nej, det er fra Samsø. Nå. Men det er taget for vandet af. Ja. Det er meget godt billede. Du kan se, solen er lige i midten. Det var Ejner, der tog det? Nej. Nå. Det ved jeg ikke. Det var et billede, jeg har fået foræret. Det her. Det er... Det er fra en fly? Ja, det er Ejner selv, der har taget det. Nå. Han har taget det... altså, det viser selv, at han virkelig havde... Han havde kameraet altid ved sin hånd, så han altid kunne fange det billede, han ville have. Det er også derfor, der er to af dem. Det var så godt. Her har vi et billede af, hvis vi kan zoome ind, eller vi ikke hvad. Jamen, det regner jeg med, at kameraet er zoomet ind på billedet. Ja, men her der står Ejner faktisk og vinker med hånden. Man kan se også, hvad klokken er. Jeg skal sige til seerne, at... Må jeg videre? Ja, men altså, som det tydeligt fremgår i alle de retssager, altid måtte igennem på grund af hans... udøvelse af voldsincest mod børnene Asger og Tone, gjorde det de sidste år Frederiksen til en bitter mand. Hvorfor skulle han straffes for noget, andre frit kunne praktisere, og hvor i stod det, at det at dyrke sex med sine børn ikke kunne have en positiv virkning på børnene? Som Ejner selv sagde så rigtigt, så ville de jo ikke blive overrasket senere. XTV præsenterer med stolthed Urevyen. Ejner, altid Frederiksen, vil blive husket, om ikke for sit filmarbejde, som formordet på en familie og deres lille hund Futte en januar morgen i området nord for Ballerup. Lad os derfor slutte af med at huske Ejner for den han var, med ordene at tjene. Nej, at leve, undskyld, er at tjene. Hvor meget tjener du?